Definer, hvad der forstås ved differentialkoefficienten for en funktion. Differentialkoefficienten er tangentens hældning i et givet punkt. Det vil altså sige, at hvis vi har et koordinatsystem og en funktion, en graf, så hvis vi har to punkter, og vi tegner en sekant, hvilket er en ret linje, der går igennem de to punkter, så vil vi altså kunne finde tangenten i det givet punkt, som så er differentialkoefficienten, ved at rykke, hvis vi kalder det her punkt for P og det her punkt for Q, så ved at rykke Q tættere og tættere på P, så vil vi altså kunne finde tangentens hældning i punktet. Og når man rykker Q tættere på P, så vil det altså sige, at man bliver ved med at rykke Q tæt på, men det vil aldrig nogensinde ramme P. Men komme meget, meget, meget tæt på. Nu vil jeg så bevise differentialkoefficienten, og hvordan man med sekanten udregner differentialkoefficienten. Så hvis vi starter med at sige, at forskriften til fx er 2x, x i anden, så skal vi finde et punkt, de to punkter, så vi starter med at skrive p op, som vi kalder for x0, fx 0, og så tager vi q, som er det andet punkt, og der tager vi så x, fx, sådan der. For så at finde differentialkoefficienten, så benytter vi os af topunktsformen for en lineær funktion, som er, eller for at finde hældningskoefficienten, som er a i en lineær funktion, så skal vi benytte os af denne her formel. x2, x1. Og det tager vi så ud fra de her punkter, hvor at det her er x1, og det er y1, og det er x2, og det er y2. Så vi sætter så tallene ind i denne lækre sætning. Så vi tager f til x minus f til x0 divideret med x minus x0. Yes. Det udregner vi så, og fx, det er x i anden, minus x0 i anden, divideret med x minus x0. Vi ved så, at hvis vi bruger den omvendte kvadratsætning, så skal det skrives x plus x0.
parentes minus gange gange minus x0, sådan der, og så skal der stå det samme hernede, da vi kan ændre noget på det. Og det kan vi så udregne, hvilket så bliver de her to går ud med hinanden, og så tilbage har vi x minus x 0. X plus, så det vil sige, at det ikke er den der er god med hinanden, men den der er god med hinanden i stedet for. Og så har vi det her. Det vil så sige, at grænseværdien yes. Wow. Når x bevæger sig hen mod x0, der er 2. Denne her 2x0. Ja. Det var så det lille bevis. Og den måde, man kan benytte sig, jeg kan godt vise det herude, benytte sig af differentialkoefficienten, det kan man for eksempel gøre til at bestemme monotoniforholdet. Det viser jeg, hvordan man gør nu. Det gør man ved at først at differentiere, hvilket vil sige, at man finder et mærke til x, og det vil så blive 2x, og for så at bestemme monotoniforholdet, så finder vi f mærke til 0, og det vil så blive 2 gange 0 var Du sætter lige med. det var lige noget forkert, jeg tænkte på her. Så vi siger f mærke. Men skal der ikke stå 0 i den her? Jeg ved ikke, hvad der skal stå. Vi sætter x i den her. 2x skal så være lige med 0. Så vi isolerer derfor 2. Så det vil så sige, at x er lige med minus 2. Og det vil så sige, at der er et muligt ekstreme i minus 2. Så hvis nu jeg skulle tegne denne graf, ved I hvad?